Jeg kæmper. Altid. Jeg tænker ikke. Jeg handler. Overlevelse kommer først. Andre må klare sig selv. Jeg hjælper altid. Jeg tror på samarbejde, på fællesskab, og på at man ikke er stærk, når man står alene. Vi er som dag og nat. Jeg forstår ikke hende, og hun forstår aldrig mig. Indtil den dag, hvor alt ændrede sig. Et lyn, et glitch, et eller andet underligt. Og så vågnede jeg op, og var ikke mig selv længere. Jeg var hende. Og jeg var hende. Hendes verden var svag, blød, forvirret. Hendes verden var hård, kold og ensom. Hvordan kan jeg overleve som hende? Hvordan kan jeg leve uden at kæmpe? Hvad hvis jeg ikke kan klare det? Hvad hvis jeg forstår hende for sent? Måske skal man leve som en anden, før man virkelig forstår dem. Det er historien om os. Om kampen, vi aldrig så komme. Velkommen til byttet. Jeg mener, at ved at leve i fællesskab og hjælpe hinanden, skal vi alle sammen nok få det godt. Overlevelse er alt i denne verden. Det er spis eller bliv spist. Hej Carl, hvad laver du her? Hvorfor er der så mange blomster? Jeg får myrekryb. Nå, men jeg skal bare lige låne noget sten, for jeg er løbet tør. Jeg synes blomsterne gør det mere hjemligt og hyggeligt. Og tag bare for dig, jeg har nok til alle. Ja, det er nok derfor, vi er så forskellige. Nå, vi ses igen en anden gang. Tilbage til dagens gode gerninger. Hvor fanden er det henne? Jeg svæver, jeg lagde det lige her, inden jeg gik til farmen. Jeg har en idé om, hvem der kunne have taget det. Og hun har bare at have en god forklaring. Værsgo, så er der fri farmen igen. El, jeg håber, du har en rigtig god forklaring på det her. Jamen, godmorgen til dig også, Karo. Hvad har du så på hjertet i dag? Stop det der. Du ved udmærket godt, hvad jeg mener. Jeg ved slet ikke, hvad du snakker om. Mit diagear, jeg ved, du har taget det. Hvad skulle jeg dog bruge det til? Du ved, jeg nægter alt med vold. Drop det. Jeg ved, det var dig. Nej, det var jeg ikke. Forstår slet ikke, hvordan du kunne finde på at angribe din ven på den der måde. Du er ikke min ven. Du er en tyv. Hvorfor dufter her så godt? Og hvad laver alle de blomster her? Og de her underlige ting i kisterne? Hvorfor stinker her kolort og rådne æg?
Og hvor er alle blomsterne? Hvorfor er jeg i Eels hus? Hvorfor er jeg i Kaos hus? Nå, lige meget. Jeg må hellere komme i gang med dagens arbejde. Hvor har jeg lagt min frø? Hvor er min økse? Vent. Blomster i min taske. Duft af parfume. Ingen økse. Jeg er Eel! Vent. Nej, jeg er Kao! Hvad har du gjort? Hvorfor er jeg dig? Hvis I vil tilbage i jeres egen krop, skal I først lære at gå i den anden sko og se, at deres arbejde er mindst lige så vigtigt som jeres, og først der kan I komme tilbage. Hvorfor er det så svært? Det giver ingen mening, hvordan Eel kan finde ud af det her. Hjælp. Gudskelov, Eel. Jeg kan ikke komme op, og natten kommer snart. Vil du hjælpe mig? Nej, det her kommer så meget til at gå galt. Så hjælp mig dog nu. Jeg skal dø hernede. Det kommer aldrig til at gå. Tak for støtten. Jeg prøver faktisk at hjælpe dig. Nu sker det. Farvel, verden. Vent. Himlen ligner meget min gamle landsby. Og vent. Jeg er ikke død. Gudskelov. Tak. Mange tak. Gud, hjælp mig. Dø, edderkop, dø! Jeg fatter ikke, Kao kan gøre det her hver nat. Jeg pisser da snart i bukserne. Hvorfor skal det også ske for mig af alle mennesker? Jeg kommer helt sikkert til at fortryde det her. Men hvad er der sket? De der mobs har ødelagt hele min farm. Vil du ikke nok hjælpe? Jeg har ingen mad ellers. Jeg kan da gøre et forsøg. Tak. Nej, jeg er nødt til at dræbe mine venner for at skaffe mad. Ved du hvad? Kartofler og brød er også noget godt mad. Hvordan kan Kao have lidt til hver dag at dræbe så mange dyr? Hun må jo have det forfærdeligt. Eel, hej. Du skal se, hvad jeg har lavet. Ja, helt sikkert. Se, Hvad er det, jeg skal se? min nye jordbunker. Er den ikke flot? Jo, helt sikkert. Hej Eel. Nej, ikke dig. Jeg gider dig virkelig ikke i dag. Men Manse, det er jo mig, Eel, din bedste ven. Løgner. Stop med hele tiden og prøv at blive min ven. Jeg kan ikke lide dig. Men hvad? Er du sådan en stor pattebarn, der ikke kan snakke? Jeg tror bare, jeg går så. Hej venner, noget nyt? Wow, jeg vidste slet ikke, at Kao var så hadet. Det må virkelig være hårdt for hende, at ingen kan lide hende her omkring. Eel, jeg vil gerne sige undskyld for den måde, jeg har været på alle de år. Jeg vidste slet ikke, at så mange hver dag har brug for din hjælp for at overleve, og at det du gør er meget vigtigt for vores samfund.
Jeg vil også gerne sige undskyld. Jeg vidste slet ikke, folk var så onde mod dig, og at du hver dag skal risikere dit eget liv for at beskytte samfundet. Vent, El, undskyld. Jeg beskyldte dig for at tage mit gear. Jeg ved godt, du aldrig kunne finde på det. Faktisk, så tog jeg det. Jeg havde håbet, at uden dit gear, ville du ikke være så voldelig. Men nu indser jeg, at du har brug for det, for at beskytte os. Undskyld. Det går nok. Hvis I er klar til at vende tilbage, skal I blot tage hinanden i hånden og sige, jeg har nu indset, at EL/Chaos arbejde er mindst lige så vigtigt som mit, og jeg vil respektere hende og det hun gør i fremtiden. Jeg har nu indset, at EL's arbejde er mindst lige så vigtigt som mit, og jeg vil respektere hende og det hun gør i fremtiden. Mine blomster, jeg er tilbage, baby! Min økse, min elskede økse, jeg har savnet dig! Ups, undskyld. Det er okay. Du kan bare dufte til mine blomster. Så står vi lige. Nej, det sker så ikke. Det var historien om den store ombytning.